det er jo alt, man kun ser at gøre rent hjemme i vores hus. Ja. Åh, ja, mand. Se, den ved godt, den laver noget, den ikke går. Kan du se det? Den kigger der. Den kigger bagud. Min løb, du kan kun se at gøre rent hjemme i vores hus. Jeg skal bare ikke lave pøller hjemme på mit værelse. Ej, prøv at se alt, den ligger op, den der. Nå, nu er væk. Haha, så ligger den lige på den der. Fedt, mand. Ja, jeg var her. Så har jeg lige her. Ja, se, der sidder en og spiser noget af det der derovre. Der falder støv nu. Kom nu, Miss. Nu bestiger den Mount Everest, Miss. Den viser røv. Har du filmet lidt tilbage? Hvad er det, som kigger du på?